Godt. Det vi skal prøve nu, det er, vi har de her atomer, hvor vi kan se, at det spritatomet er meget stort, og så har vi vandatomet, som er meget lille. Og så er det så, at når de her to bliver blandet sammen, så kan de putte sig ind imellem hinanden her. Det skal vi så prøve at illustrere med nogle ris og nogle mandler. Så først så tager vi og hælder ris i her. Så det jeg lige skal prøve at se, om jeg kan ramme og få fyldt halvt op med ris her. Det er vandet. Er den mere værre? Ja. Må jeg hælde mandler i? Ja. For at vise kameraet og molekylerne i dit og fortælle, hvad de er. Så kan vi se. Det er vand. Det her, så det, der er vigtigt nu, det er alkohol. Og så her er risene, vandet, og så er... Og sprit er kun alkohol? Ja. Det skal være, det skal forestille at være alkohol. Så fylder vi mandler i, vi skal helst kun op til her. Så det er så. Vi skal have sådan en streg, vi kan se på, ikke? Han tager sprit kun alkohol? Jamen, vi skal holde papiret ordentligt, ja. Op. Han tager sprit kun alkohol? Etanol, alkohol og sprit er det samme. Okay. Er den ikke så det er ren alkohol. Okay. Er den ikke, passer den ikke meget godt? Den siger godt til kanten der. Ja. Godt. Så skal vi have låget på. Hvad kan resten? Ja. Nå, hvor har vi lagt låget? Så nu sætter vi låget på her, og så skal vi tage lige at kontrollere en gang. Vi kan se her, den går op til kanten her, det er det vi skal se nu. Så tager du og ryster en gang. Så ser vi, at vi kan få det til at fylde noget mindre. Drej den rundt, snor rundt. Vent på hovedet. Slå rundt. Skal jeg tage det kopper af? Bare drej den rundt. Nå! Ja. Der skal vi ikke blande sammen der. Prøv at se en gang, hvad der er sket med den. Ja, du fylder den mindre, og du fylder den helt op til... Ja! Det er fordi, der er små huller i. Ja, der er kommet til at fylde mindre. Ja! Det er fordi, der er små huller i. Okay. Så kan vi se, nu er der så ind imellem alle de her imellem der hvor der var hulrum imellem mandlerne før, der er det nu blevet sådan, så der er ikke noget hulrum. Det er alle hulrummene mellem mandlerne, det er nu blevet fyldt op med ris. Det fik så de hulrum der var før, nu er de væk. Hulrummene imellem mandlerne er væk nu, og det er altså hulrummene imellem de her spritmolekyler, som der nu er ved. Okay. Okay, det var fint. Så slukker jeg, ikke? Mm.